Tak fordi jeg må komme. Jeg har glædet mig rigtig meget. Som sagt så er jeg lektor på Aarhus Universitet, og jeg har haft sådan et postdoc-projekt nogle år omkring kunstnerisk brug af 3D-print, som sådan kører lidt stadigvæk. Så det er rigtig fedt at komme over og se Jespers ting, som og se den her udstilling, han arbejder med. Det I ser her, det er sådan set et nærbillede af noget, som Jesper Carlsen han har lavet. Det er et billede fra udstillingen Mediated Matter, som var på Kunsthal Charlottenborg her i efteråret, hvor Jesper han deltog med et værk. Og jeg viser det her sådan lidt indledningsvis, sådan lidt som en undskyldning, fordi at mit oplæg det handler faktisk overhovedet ikke om Jespers arbejde, men som Alexander han sådan lidt antydede, så er pointen, at jeg snakker lidt mere generelt om kunstnerisk brug af 3D-printning, sådan cirka 30-40 minutter. Og så lader vi det glide let og naturligt over i en samtale mellem Jesper og mig, og en anledning til Jesper til os at tale om sine egne ting. Jeg vil vise jer nogle eksempler på forskellige danske og udenlandske kunstneres værker, og så vil jeg trække nogle linjer i, hvad jeg mener er vigtige tendenser i kunstnerisk brug af 3D-printning. Og også lidt om, hvorfor det lige nu overhovedet er interessant at filtrere bestemte kunstværker og kunstneriske strategier sådan analytisk igennem en bestemt teknologi. Det her med, man kan jo godt stille spørgsmålstegn ved, hvorfor det overhovedet er interessant at se på kunstneriske strategier gennem en bestemt teknologi. Altså er der ikke bare tale om en ny hammer? Og er hammeren egentlig særlig vigtig i forhold til kunstværket og det kunstneriske projekt, sådan som vi som beskuer møder det i udstillinger? Og her sådan indledningsvis, så kan man sige, at hvis man sådan ser ud over 3D-printlandskabet kunstnerisk set, så er resultaterne jo lige så forskellige, som der er kunstnere, fordi teknologien jo altid vil blive et led i den enkelte kunstners praksis. På den anden side, så betyder det jo ikke, at teknologien er uvæsentlig eller usynlig i de her enkelte værker og i de forskellige kunstneriske strategier, men det betyder, vil jeg mene, at det ikke giver mening at tale eller udpege f.eks. en eller anden ny 3D-kunstgenre. Det er ikke det, der er pointen med det her. Jeg synes i stedet, at man skal interessere sig for, hvordan hver enkelt værk og hver enkelt kunstner bruger 3D-teknologien og undersøge, om der er nogle sammenhænge, om der er nogle tendenser i den her brug, som så slår igennem, når vi som publikum skal opleve projekterne. Man kan sige, hvad er det med andre ord for en sensibilitet, som vi som beskuere skal mobilisere, når vi møder kunst, der har 3D-printning som, og det kan være enten teknisk eller konceptuelt, som har 3D-printning som en del af sit grundlag. Og nu er det jo det her med koncepter og teknikker, det hænger jo indimellem og ret ofte sammen. Men man kan måske sådan generelt sige, at teknologien i nogle kunstneres arbejder først og fremmest er et produktionsværktøj, mens det i andres er et selvstændigt tema i det kunstneriske udtryk. Og det er jo i høj grad tilfældet med Jespers arbejde. Men man kan sige, at man kan skelne imellem, om teknologien bliver brugt som et redskab, eller om den snarere er et medie i et kunstværk. Og i forhold til kunstnerisk brug af 3D-print, så kan man med fordel forstå den her modstilling, altså redskab versus medie, som sådan et spektrum, snarere end et enten eller.
Der er mange værker og kunstneriske strategier, som rummer forskellige blandinger af de her yderpositioner mellem at benytte teknologien som redskab, det vil sige som en ny slags hammer, ikke? Og så på den anden side at tematisere den som en pointe i sig selv. Altså det, vi også kan kalde en ny teknologi, en ny kultur. Altså hammeren på den ene side og en ny kultur på den anden side. Og jeg skal med det samme sige, at jeg har først og fremmest arbejdet med værker, som i hvert fald også tematiserer 3D-printing som teknologi, og altså ikke alene nogen, der bruger det som produktionsværktøj. Det vil sige, at det er primært værker, der i en eller anden forstand også reflekterer over deres egen tilblivelse eller deres eget formudtryk. Men når det er sådan indledningsvis er sagt, så er der for mig at se nogle tendenser, der tegner sig i kunstnerisk brug af 3D-print. For det første så synes jeg, det er værd at se på det kaldt nye billeder. Altså kunstnere, der arbejder med en interesse for, hvad er det for nogle billeder, vi kan sætte i verden med 3D-printeren, som det ikke var muligt uden den. Og der har jeg haft sådan en særlig fokus på kunstnere, der undersøger den her billeddannelse, som finder sted i glidningen mellem fysiske og digitale rum. For det andet så materialiseringer. Er der en del, der har arbejdet med for eksempel materialiseringer af lyd, altså materialiseringer af fænomener, som vi normalt ikke plejer i form. Så er der selvfølgelig nogen, der er optaget af 3D-printningens formelle kvaliteter. Hvad er det for nogle nye materialer, former og overflader, som man får tilbudt her? Og det kan være lige fra matematikskulpturer, altså et af 3D-printningens særkende, det er jo, at man kan lave ekstremt komplicerede figurer, som man ikke vil kunne forme på andre måder. Eller man kan printe materialer, og dermed formgive ting, f.eks. i keramik, som man ikke vil kunne formgive med hånden. Og så som det fjerde, aktivisme. Altså kunstneriske projekter, der fremhæver det kritisk aktivistiske og politiske potentiale i f.eks. at kunne dele og udvikle den fysiske verden online. I dag så vil jeg først og fremmest snakke om eksempler på 1, 2 og 4. Og det sidste, det her med aktivismen, det er for eksempel et projekt, som jeg vil komme tilbage til sidst i mit oplæg. Et projekt, som hedder Additivism, som er en kogebog med over 100 forskellige kunstneriske bidrag af folk, som har på forskellige måder kommer med opskrifter, som man kan downloade og printe derhjemme. Og det består derudover også af tekster og et manifest, som jeg også kommer lidt tilbage til. Men i en af teksterne, så står der, the 3D printer has become, if not yet in reality, at least in the stories we tell, a vehicle of extraordinary mutation. Og så lidt længere nede, exposing something artificial and incommensurably alien at the core of what is natural. Altså, det er en maskine for ekstraordinære forandringer. I hvert fald i de historier, som bliver fortalt om den her teknologi. Og det er også noget, der har interesseret mig, og som jeg synes er værd at hæfte sig ved, når man sådan kaster sig over nye teknologier. Ikke bare hvad de kan, men også hvad er det for nogle fantasier, vi har om dem. Og det tror jeg betyder rigtig meget for, den sensibilitet, vi er i stand til at mobilisere over for os for kunstværker, som har sammenhæng med den her teknologi. Og det kan være sjovt lige at kigge på nogle af de ret mange bøger, der er kommet. Der er en af Chris Anderson, som hedder Den nye industrielle revolution. Altså det her revolutionære potentiale, som teknologien har. Der er en anden om Fabricated, the New World of 3D Printing, hvor undertitlen er The Promise and Peril of a Machine that can make almost anything. Altså forestillingen om, at nu kan vi få det hele.
Og hvis man kigger sig sådan lige lidt om i populærkulturen, så findes der rigtig mange interessante fantasier omkring, hvad den her teknologi kan. Hvis nogen af jer har HBO derhjemme og måske ser Westworld, har vi nogen Westworld-fans? En enkelt, to, tre Westworld-fans. Hvis I nu på jeres telefon, om lidt når vi er færdige her, går ind på YouTube og finder Westworld intro, så kan I se en super flot intro til den her, det er oprindeligt en film, men altså nu en tv-serie, super flot intro, hvor en, hvad skal man sige, sådan robotstyret 3D-printer, den printer i fri luft, fuldstændig uafhængig af X, Y og Z-akser, og skaber ikke bare livagtige, men levende væsner, mennesker, dyr osv. Og jeg er sikker på, at Jesper han kan bekræfte, at sådan printer man ikke i virkeligheden, vel? Altså, en printer er enormt kedelig og afhængig af et, hvad skal man sige, for eksempel af tyngdeloven. Nogen, hvis vi nu bare tager nogle af de mindste og helt almindelige, som nogle af os måske har stødt på, sådan en trådprinter, ser sådan der ud, og princippet er jo, nogle af jer er sikkert enormt bekendt med emnet, og andre er måske sådan mere nybegyndere, men ideen er jo, at alt hvad man ligesom kan, hvad skal man sige, tegne en digital, tredimensional model af, det kan man via noget software få en 3D-printer til at læse og dermed materialisere den her digitale, tredimensionale form. Hvis nogen er Star Trek's fan, så vil man også måske komme The Replicator i hu, hvor som er den her fantastiske maskine, der kan, hvad skal man sige, der kan materialisere lige præcis det, som mandskabet ønsker sig. For eksempel kaptajnens ønsker om tea, Earl Grey, hot. Og nogle af de her forestillinger om maskiner, der kan lave næsten alting, har sådan indtil nu i hvert fald knyttet sig til 3D-printning. Noget af det, hvad skal man sige, den viser sig også i andre sådan mere morbide sammenhæng. Hvis nogen læser krimier, så i den seneste krimi af Jon Nesbø, så er det en pointe, at den måde, som morderen trænger ind i ofrenes lejligheder på, det sker ved, at han kopierer deres nøgler ved hjælp af en 3D-printer. Så denne her teknologi, som det var, hvis I husker det der citat med den, på den store gule forside, det her med, vi har de her fantasier om, hvad skal man sige, hvad det er for nogle forandringer, denne her teknologi kan bringe med sig. Ikke? Og blandt andet det her med for eksempel at nedbryde grænser mellem rum, som vi er vant til at forestille os som enten offentlige eller private. Altså at der er sådan et eller andet, en omkalfatring af, hvad skal man sige, hvordan vi opfatter fysiske rum. Allerede i 2012 så hed det, at this machine will change the world. Og det er altid sjovt at kigge på sådan teknologihistorisk eller teknologiarkæologisk. Hvordan er det så, man har talt om andre teknologier? Det her er en bog fra 70'erne om en guide til kopimaskinen. Og der hedder det på første side her, at takket være moderne teknologi, så kan kopikunst, altså kunst lavet på kopimaskiner, det kan blive den mest demokratiske og mest spontane kunstform i vores tid. Og der er flere andre skønne citater fra den her bog, som har den her samme begejstring over sig, som man kan finde omkring 3D-printning. Så det er også en del af teknologihistorien, at vi er enormt parat til, hvad skal man sige, at se det revolutionære potentiale i nye teknologier. Nu vil jeg vise jer nogle forskellige værker og eksempler på kunstnere, der arbejder med 3D-print. Og hvis vi starter med den her kategori, jeg sådan har kaldt, hvad er det for nogle nye billeder, vi kan sætte i verden med 3D-printeren, så kan man jo indledningsvis konstatere, at man kan lave meget, meget, meget store billeder, altså tredimensionale skulpturer, og man kan lave meget, meget små billeder. For eksempel modstillingen her, det her værk, der var på Venedig Biennale 2003, er lavet på en 3D-printer, og så det her lille hvad skal man sige, skulptur af en kvinde, der står på et hårstrå, og som man kun kan se gennem et elektronmikroskop. Og det siger jo noget, Jesper og jeg snakkede lige, inden vi gik i gang her, lidt om
hvad skal man sige, det her med skalerbarheden, det er jo sådan det helt karakteristiske ved tredimensionale digitale modeller, det er, at de er skalaløse. Altså, de kan have præcis den skala, som du forestiller sig, fordi at det her hvad skal man sige, digitale rum, er, som man kan gå ind i, er skalaløst. Det er så det, når man materialiserer det, så har det selvfølgelig en anden effekt, men her er et eksempel på, at man kan lave former, som man ikke vil kunne lave på andre måder med andre teknologier. Ellers vil jeg i det her afsnit mest koncentrere mig om et projekt, som nogle af jer måske kender til eller har set lidt af på Charlottenborg. Det er det projekt, der hedder Mediated Matter. Det er det var en udstilling på Charlottenborg i efteråret, og det har været et såkaldt kunstnerisk udviklingsprojekt på Det Kongelige Kunstakademi her i København, hvor Billedhuggerskolen og nogle af de andre skoler har fået midler til gennem en årrække simpelthen at undersøge, hvad kan man kunstnerisk bruge de her 3D-teknologier til, og i særlig grad 3D-printning. Og der har det sådan helt eksplicitte mål være, ikke på nogen måde at optimere teknologier, men at forsøge at undersøge, hvad er det for en billeddannelse? Hvad gør det ved vores billeddannelse? Hvad gør det ved os som formgivende kunstnere, at den her teknologi er der? Før jeg viser jer nogle af de værker, der var med på udstillingen, så kan I se en lille snas her fra noget af det, man som projektet handlede om. For eksempel at invitere en engelsk keramiker, Jonathan Keep, til at holde en workshop om keramikprintning, hvor det så handlede om at bygge den her printer for nogle få tusind kroner. Opskriften ligger frit tilgængeligt på Jonathan Keeps hjemmeside. Og så sidder Morten Modin her og hvad skal man sige, ligesom leger modellør i et eller andet samspil med den her printer. Men altså også undersøge, hvad sker der, når man håndværket par excellence, altså læret, som ligesom skal formgives af og modelleres. Hvad sker der, når man overlader det til X, Y og Z-akser? Og det afsluttende billede her er sjovt, fordi at det viser jo selvfølgelig også, at selve materialesensibiliteten, materialeforståelsen, den forsvinder jo ikke, fordi man introducerer teknologier. Altså det her er ikke by the push of a button. Hvis nogen havde forestillet sig det. Den afsluttende sådan, lille dokumentationsudstilling, det her, I kan se Jespers værk lige heroppe bag den her store plante af Martin Erik Andersen. Men der blev vist en lang række sådan små værker, blandt andet det her lille værk af Morten Modin, det var ham, I sad og så pillet ved keramikprinteren før. En lille bitte 3D-printet skulptur, som er en lille version af en meget større figur, som befinder sig i det, der hedder Skovsnogen, som er et udendørs udstillingssted i nærheden af Herning. Fantastisk sted. Hvis I ikke har været der, så tag på tur. Det er et kæmpe skovområde fyldt med skulpturer og kunstværker. Men der har han lavet den her meget store 3D-print, som hedder Det kritiske punkt for intethed. Og i forhold til det her med ny billeddannelse, så er pointen med det her værk, at den ligesom er materialiseret i punktet, hvor det ikke længere kun var en digital mulighed. Altså det er skabt som sådan en abstrakt matematisk form, som han så kørte igennem alle mulige freeware-programmer, altså forskellige gratis programmer, som alle mulige programmører verden over har lavet. Og de har så bearbejdet hans form, indtil at printeren ligesom kunne læse den. Så det er sådan forestillingen om punktet, hvor det digitale træder ind i sådan en fysisk rørbar verden. Og ideen med det er da også, at det er printet i sådan noget nedbrydelig majsbaseret plast, så på et eller andet tidspunkt så skulle det gerne synke i jorden. De næste tre værker, som jeg viser, de er også fra Mediated Matter, og der er pointen med dem alle sammen, at det ligesom er billeder af rum, som vi ellers ikke har adgang til. Altså igen den her leg med en billeddannelse, der foregår et eller andet sted, sådan mellem det fysiske og det digitale. Det her er et keramisk printet værk af Karen Harsbo, der hedder Deep Space Babylon.
Og hun fortæller selv, at det er sådan en eller anden fantasi om en sådan interplanetarisk bosættelse. Altså forestil jer jorden, når vi ikke længere kan bo på den, men må søge andre steder hen. Hvad er det så for nogle boformer? Hvad er det for nogle babelstårne, som hvad skal man sige, vi kan bygge andre steder? Og rent fysisk så er den altså lavet på en så er det sådan noget porcelænsler, der dels er printet på en keramikprinter, og dels er det håndprintet. Så I skal forestille jer, at maskinen har lavet en del af byggeklodserne, og så har Karen Harsbo ligesom efterlignet maskinen, så hun har siddet sådan med og leget printer, altså og forbundet punkter. Så de mere sådan bløbbede dele er på en eller anden måde sådan spor af håndens arbejde, og så er meningen sådan lidt, at det skal glide over hinanden, ikke? Altså at det fysiske, kropslige glider over i en eller anden sådan maskinel æstetik. Altså forestillingen om et, hvad skal man sige, et rum vi ikke kan nå. Det her, og jeg beklager virkelig det. Lidt dårlige billede af Amalie Schmidts værk. Det hedder Antikythera Boy, og I skal det er et det er sådan et polystyrenskum, som ikke er printet, men som er fræset ud, så det er en digital model, der så er 3D fræset. Så der har man altså skåret væk i stedet for at addere, i stedet for at tilføje. Og hvis I prøver at fokusere på det her op, så kan I måske sådan lige fornemme, at der er et ansigt. Og det er altså det her drengeansigt af en det er en kopi af en græsk marmorskulptur, som er fundet år 1900 på bunden af Middelhavet, fundet af dykkere, der først troede, at det var det var lig, men så viste sig, at det var et arkeologisk fund af et skib, som er gået ned i antikken. Og lige præcis den her figur, den lå så halvt begravet under havets under havbunden, og så det I ser her, det stak op, så det er igennem århundreder ligesom blevet et af havorganismer, og på den måde blevet modelleret af havet, kan man sige. Og det er den del, hun så har scannet og genskabt. Så på den måde her, så får vi sådan adgang til dels et rum dybt under havets overflade, og samtidig så den, hvis I forestiller jer, at havet ligesom har modelleret den her form, så er det så samtidig også, hvad skal man sige, et digitale modelleringsprogrammer, som har været med til at skabe overfladen. Så havets, hvad skal man sige, interface er ligesom spejlet i et eller andet digital interface, eller indlejret i hinanden. Så hun forsøger at skabe den her, hvad skal man sige, forestilling om rum, vi ikke rigtig kan nå, men som vi måske på grund af nogle digitale modelleringsmuligheder kan skabe nogle fantasier eller forestillinger om. Nogle af jer kender hende måske bedre som forfatter. Amalie Schmidt har også skrevet en bog, der hedder Marble, hvor det her tema om hvad skal man sige, det digitale som fantasierne om hvordan vi kan sanse og gøre det digitale fysisk er en rigtig vigtig pointe. Et sidste hurtigt eksempel på rum, vi ikke kan nå, er Veronica Rides. Det er et lille udsnit af sådan et større projekt, som hedder Rejsen til Månen. Og de to kugler, I ser deroppe, de der epoxykugler der, de er støbt omkring noget, der er 3D, noget 3D-printet plastik. Og de her former, der er støbt ind, de er afstedkommet ved, at hun har været under hypnose. Og under hypnosen, der har hun så tegnet. Og de her tegninger har hun så omsat til digital. Dem har hun digitaliseret og printet og indstøbt. Så det ligesom står som sådan nogle forvandlingskugler, eller en eller anden, hvad skal man sige, spåkonekugle. Så samtidig lidt mystisk, og på en eller anden måde en absurd måde at gøre en mental tilstand, hvor vi på en eller anden måde ikke er os selv, og gøre den
håndgribelig. Ikke? Det her er et værk af Martin Erik Andersen, og det er ham, der var projektleder for det her Mediated Matter-projekt. Denne her lille figur, som jeg vil have til at fokusere på, er en scanning af ham selv, sådan dækket til med forskellige strik og figurer. Og hvis vi zoomer ind på den, så kan I fornemme, at hvad skal man sige, den tredimensionelle form ligesom blender over i en flade, over i noget todimensionalt. Og ideen her har været, at den her sådan meget grove scanning, som figuren er lavet af, den har en masse fejl og mangler. Og alle de her fejl og mangler, dem kompenserer 3D-programmet så for at lave forsøger og skabe nogle logikker, der så ligesom splatter ud. Så der opstår et eller andet billede af noget, man kunne kalde en mellemdimensionalitet. Altså et eller andet, en 2,5-dimensionalitet. Forestilling om, at man sådan på den her måde kan lave billeder af noget, der er imellem dimensioner. Altså som sådan placerer sig mellem de sanseregistre, som vi plejer at operere med. En anden version af den kan i øvrigt ses her i nærheden, nede i Nykredits meget markante, meget skarpe arkitektoniske bygning. Der har han lavet en stor udsmykning inde i atriummet og nogle mindre rundt omkring, hvor denne her figur går igen som sådan en eller anden form for bløbbet og tilsyneladende meget håndgjort, men ekstremt digitaliseret kommentar til det her sådan meget stringente arkitektoniske rum. Så gå ned og se den, hvis I har tid. Det næste tema er materialisering af noget, som vi ellers ikke kan give form, sådan for eksempel lyde. Og det første eksempel her er en spansk kunstner, der hedder Alicia Framis, som i 2012 lavede det her Screaming Room. Og pointen er, at det er sådan en installation, hvor man går ind af den røde dør der, og når man kommer ind i det rum, så er der en knap, man kan holde nede i 4 sekunder. Og i de 4 sekunder, så skriger man så alt, hvad man kan, eller så lidt man kan. Eller den her lyd bliver så optaget og kommer til at påvirke noget specielt designet software, som Jesper kan fortælle os mere om, men dybest set en algoritme, som den påvirker. Og så står der en 3D-printer her uden for rummet, som så printer dit skrig. Eller, det vil sige, det ligner jo en kop, ikke? Det her, det er mit skrig, som absolut ikke holder vand. Men det tog 14 minutter, så kunne man sidde der og, hvad skal man sige, se sit skrig blive materialiseret. Eller og man kunne vælge at udstille det, eller tage det med hjem. Og det leger jo med den her, hvad skal man sige, der ligger selvfølgelig en form, som, men mit skrig påvirker ligesom den her form. Så det her med at bruge 3D-printningen til at gøre min stemme til noget, jeg kan holde i hånden. Det er også sådan den overordnede idé med et andet projekt, som fandt sted tidligere i år i Aalborg på Kunsthal Nord. Det er et projekt af de her tre herrer, som tilsammen hedder Trio Flamingo. Ekstremt dygtige sådan avantgarde musikere inden for sådan en avantgarde jazz tradition, men de spiller improvisationsmusik sammen. Men de har sat sig for at lave et nyt udgivelsesformat for musik. Så de lavede over en måned på Kunsthal Nord, der opførte de hver dag tre koncerter, en halv times varighed. Og de her koncerter, de blev så optaget. Lyden blev optaget. Og heroppe, der kan I se, der er en scanner oppe i hjørnet, som så også optog publikums bevægelser i rummet. Det var i hvert fald ideen. På væggene bagved, der kan I se, der kører alle de her data, som deres lyd genererer. Når man så som publikum gik ind i det næste rum, så mødte man på den sidste dag 72 skulpturer, som så sådan her ud.
ligner hinanden til forveksling, men de er alle sammen lige lidt forskellige. Det man næste man så oplevede som gæst i den her scenografi eller den her, hvad skal man sige, sådan performativ akt, det var at man blev ledt ned i sådan et kælderrum, dæmpet belysning, og så stod de her tre printere sådan og lyste sådan lidt sådan alkymistisk, ikke? Og så skulle sammenhængen sådan gå op for en, at jamen her der blev den her lyd eller den her koncert, som man havde overværet, materialiseret. Så hver enkelte af de her skulpturer er en koncert. De er en halv times koncert. Så det er simpelthen et nyt, hvad skal man sige, udgivelsesformat for musik, som jo altså ikke kan afspilles nogen steder, men som til gengæld kan holdes i hånden. Den lidt mærkelige titel på deres projekt, som er Every Vessel Records and Dramatizes the History of its Manufacture. Den stammer fra et citat af en bog af kunsthistorikeren Norman Bryson, en bog, der hedder Looking at the Overlooked fra 1990, hvor han skriver om stillelæbemalerier. Og der skriver han blandt andet om det her billede af det suberende, sådan et 1600-tals stilleleben, at det, der optager Subran, er the sense of touch and the action of hands on matter. In the painting of metalware and pottery in the Prado, every vessel records and dramatizes the history of its manufacture. Og så skriver han længere henne, at atmosfæren her i det her maleri er gennemført taktil og kinestetisk. Så det her er altså en eller anden leg med, hvordan kan man dramatisere, hvordan er de her figurer, de her skulpturer udtryk for en dramatisering af deres egen tilblivelse. I en helt anden ende af, hvad skal man sige, er det sådan, er ikke en helt anden ende, men alligevel kunstnerisk set med et helt andet afsæt, så kunne man også sidste år her i København på Den Frie, kunne man se en udstilling af kunstnergruppen Art Note, som jo er en gammel kunstnergruppe, som har beskæftiget sig med internetkunst. Det her rum her, der havde de materialiserede dele af deres arbejde, altså de her jo gennem rigtig mange år arbejdet med internetbaseret og digital kunst. Og det her eksempel er på mange måder sådan et eller andet absurd materialisering, fordi i det her rum, alle de her hvide skulpturer, I ser, som ligner sådan nogle Chang Arp-skulpturer eller sådan noget, ikke? Der har de brugt filer, altså filer fra deres online arkiv, som de så har omsat. De har ligesom lavet tredimensionale digitale former af dem, og så har de printet dem. Så det, I ser her, det er en oversigt over Art Notes publikationer fra 2000 til 2008. Selvom at det jo til forveksling ligner sådan en højmodernistisk skulptur, ikke? Og der er jo et eller andet, hvad skal man sige, næsten sådan, selvfølgelig også gør en grin med, hvad er taktiliteten i digital kunst? Hvad er de æstetiske betingelser for at sanse og forstå digital kunst? Hvad er betingelserne for at formidle det? Ikke? Når man prøver at materialisere det, så kommer det til at, hvad skal man sige, at pege et sted hen, hvor det på nogen måde overhovedet ikke hører hjemme. Noget af de sidste eksempler her på det her med materialiseringer, altså kunstnere, der bruger 3D-printningen som en måde at materialisere ting, man, hvad skal man sige, ellers ikke kan gøre fysisk, så er der et eksempel her af amerikanske Heather Dewey Hagborg, som har lavet det her projekt, der hedder Stranger Visions. Og de her masker, de her mennesker, der hænger her, de er fantasier over spor, som hun har fundet rundt omkring i blandt andet New York.
Så hun har været rundt omkring, og så som en anden sådan kriminaltekniker, så har hun indsamlet hår i undergrunden eller et cigaretskod. Og så har hun igen ved hjælp af et eller andet specialkodet stykke software, så har hun fodret et specielt stykke designet software med den her DNA-information. Og så har hun ud fra det genereret nogle menneskelige træk, som så kunne være den her figur. Ikke? Så en eller anden måde at, hvad skal man sige, at rekonstruere en scene og rekonstruere en noget, der er sket. Og det kan være, at det er noget af det, Jesper og jeg skal snakke mere om, fordi hvad er det her med? Jamen, man kan jo, hvis man har en algoritme, så kan man jo få alting ud af den. Ikke? Men en del af hendes, hun bruger det jo sådan, hvad skal man sige, konceptuelt til også at diskutere, jamen, hvad er det, hvad er i et overvågningsperspektiv, hvad er så udsigterne med den her teknologi? Altså, hvad sætter vi os, selvom alle de spor, vi sætter, vi synes er usynlige, kan vi så faktisk på en eller anden måde, kan vi blive genskabt der, hvor vi har sat os spor rundt omkring? Hendes værk, det var dannet plakat for en udstilling, der var tidligere i år på Pompidou-centret i Paris, som havde lavet den her udstilling, som hed på dansk, ja, på engelsk, så vil det være Printing the World, altså en forestilling om, at man kan printe verden. Den er sjov her som overgang, fordi at den er et meget godt eksempel på, hvordan udstillingssteder håndterer det her med at kuratere en teknologi. Fordi alle de eksempler, jeg har set i hvert fald, så sker der det, at man, fordi man har fokus på teknologien, så mixer man fuldstændig ubesværet design og kunsthåndværk og billedkunst og lyd og musik i, hvad skal man sige, og skaber altså nogle helt andre, fordi man har en anden fællesnævner. Men det betyder også, at Huey Packbook deroppe, hun bliver udstillet sammen med keramiske vaser. Og man kan synes, at det måske er, der er en eller anden udfordring i det, men det er måske også noget af det, der gør teknologien rigtig sjov lige nu, det er, at det bringer fænomener på samme hammel, som ellers ikke mødes. Her til sidst, så vil jeg vise jer nogle eksempler på det her med aktivisme, altså hvad er 3D-printningens kritiske potentiale. Og det her 3D additivist manifesto, det var også en del af denne her Paris-udstilling, hvor der er sådan et rigtig frankofilt, de laver kun kataloget på fransk, ikke? Til glæde for alle os, der ikke er så gode til fransk. Men det er i øvrigt også lavet efter en eller anden særlig 3D-algoritme, så selve opsætningen og genereringen af teksttætheden og sådan noget er, hvad skal man sige, ja, er kørt igennem sådan en digital logik. Men deres formål der på Pompidou-centret, det var sådan set også at stille spørgsmålstegn ved, hvor vi er henne i vores forståelse af det at skabe og producere genstande. Og det her 3D-manifest var så et led i det. Det er lavet af to kunstnere, Ala Hyari og Rook, og det er sådan en, det ligger tilgængeligt online, og det er 300-400 sider. Ikke selve manifestet, men selve kogebogen. Om hele projektet er sådan på en gang et, hvad skal jeg sige, et kritisk og poetisk projekt, som så bruger 3D-printeren som sådan en anledning til at diskutere store spørgsmål, som
menneskets status i sådan en økologisk og politisk ustabil verden, præget af en teknificering af naturen. Men samtidig så er det et projekt, som meget nidkært insisterer på sådan små, de uendeligt små kollektive handlinger som et sted, hvor sådan forandring begynder. Og bruger altså sådan 3D-printeren både vældig kritisk overfor den som teknologi, men bruger den samtidig i deres projekt og deres manifest som den helt lille handling, som på en eller anden måde har en effekt i det store. Det er måske lidt svært for jer at se der, men det, som de i deres manifest blandt andet efterspørger, så står som nummer 2 herover, det er artistic speculation on matter and its digital destiny. Altså kunstneriske spekulationer over, materie og materialitet og dets digitale skæbne. Og så er det ellers tekster om det antropocene og det plastikscene og alt muligt, og alle mulige former for design. For eksempel, som de skriver, tools of industrial espionage, så industrispionage eller redskaber til at forsvare sig selv, eller redskaber til at gemme sig, eller torturinstrumenter, eller sexmaskiner, eller midlertidige autonome droner. Altså, det er sådan en fantasi over, hvad kunstnere kan komme op med ved at fantasere videre i den her teknologi. Et af de projekter, der er med, hedder The Nefertiti Hack, og denne her figur er der sådan set en fragment af med herinde på Jespers udstilling. Og som der står helt derovre øverst, så er det her Nefertiti Hack, som I jo nok kan se, så er det jo Nefertiti, altså den egyptiske dronning Nefertiti, som står på Neues Museum i Berlin. Og som der står heroppe, så er det an artistic intervention questioning the singularity, originality and ownership of material objects of other cultures. Og det de her to kunstnere gjorde, det var, at de tog med en 3D-scanner, så sneg de sig ind på, eller de sneg sig ikke ind, de gik ind, men sneg 3D-scanneren med. Og Nefertiti er altså lige så godt bevogtet som Mona Lisa. Og man må ikke tage billeder af den. Men de sneg sig ind, og så lavede de en scanning af hende, siger de. Og i hvert fald så har de siden så frigivet en fuldstændig perfekt digital kopi, som er altså kan downloades af alle. Og her er der sådan billeder af, hvordan de sådan hacker sig ind på den her antikke byste. Og pointen er så her at bruge ny teknologi og nye distributionsmetoder, eller digitale distributionsmetoder, til til at diskutere, hvad skal man sige, den, som der står her, at overcome the colonial notion of possession in Germany. Altså de her teknologier, sætter de egentlig spørgsmålstegn ved, om vi skal, om vi skal levere nogle af de ting, der findes på museerne, tilbage, fordi vi kan jo bare materialisere dem, så har vi jo en udmærket kopi af dem. Siden så tog de nogle eksemplarer med til Egypten, og begravede dem i sanden og foretog forskellige ritualer omkring det og sådan. Yes, det sidste eksempel, I lige skal have med, som også stammer fra den her Additivist Cookbook, som er en guldgruppe af underholdning, det er det her Free Universal Construction Kit, også FUCK. Og det er ikke tilfældigt, at det lige har de fire forbogstaver. Men det er et projekt, som Free Art and Technology-gruppen har lavet, som er, hvad skal man sige, som er igen en måde at samle konstruktionslegetøj på, som ikke passer sammen. Så de har lavet omkring 80 forskellige dele, som passer sammen med, som så man kan forbinde tinkertøj og Lego og alle mulige andre konstruktionslegetøj. Så det er ligesom en måde at hacke, hvad skal man sige, legetøjsindustrien, og gøre det muligt at, hvad skal man sige, skabe former, som man ikke kan købe sig til i BR. Det, som jeg sådan har ræset igennem her, er altså nogle eksempler på
ting, som jeg har lagt mærke til, ting, som jeg synes er interessante i forhold til kunstnerisk brug af 3D-printning. Det her med nye steder, at det på en eller anden måde måske kan påvirke, hvor man får øje på billeddannelsen henne. Materialiseringer, at det kan forskyde vores sanseregistre, at det kan sådan tvinge os til at forestille os, at vi hvad skal man sige, måske ikke kun hører med ørerne, om man så må sige, men også hører med hænderne. Og så endelig en anden form for aktivisme, altså en interesse for at hacke den analoge fysiske verden. Og så skal vi selvfølgelig slutte med et billede af Jespers værk. Jesper Carlsens værk, som jeg håber, han selv vil sige meget mere om, måske her om lidt. Men forløbig tak for mig i hvert fald. Nu har jeg jo talt jer godt og grundigt flade, men vi håber jo meget, at I måske har ting, I har lyst til at spørge Jesper om, eller spørge mig om, eller kommentere. Men ellers så er ordet jo også lidt dit, hvis du har et sted, du gerne vil begynde eller fortsætte. Ja, man kan sige, man kigger ind i udstillingen, så kan man sige, 3D-printelse, så ligner det lidt en todelt. Altså, der er ligesom en animationsdel, og der er en 3D-printdel, deler det også op sådan. Man kan sige, lidt min pointe var den her logik med, at man sådan digital software, så er der ligesom ikke rigtig på den måde grænse. Der er ikke sådan en... Man bygger modeller for, at de skal bygges i virkeligheden, eller man tager modeller fra virkeligheden for at kunne simulere dem og være i den. Der er ikke sådan en helt naturlig todeling, så man kan sige, som udgangspunkt ligger mine ting sådan lidt mere svæver mellem at kunne printes ud, eller kunne laves som en animation, eller bare være ren virtuel, eller tage det, der bliver lavet og køre det ud som virkeligheden, selvom det var tænkt til en animation. Så der er ligesom sådan en, for lige at forbinde det, er der sådan en frem og tilbage, som jeg ser det. Eller hvad hedder det? Bare sådan i forhold til vægtningen, nu det her er jo ligesom så meget 3D-print, men jeg synes ligesom, det der kan være det interessante, det er, at de her modeller, og de her, de ligesom figurerer et andet sted, end at, sådan helt fysisk. De er også rene visualiteter, kan man sige. Men det er måske også værd at understrege, at 3D-printning ikke er én teknologi. Ja, altså ja, det er sådan en samlebetegnelse for alle mulige teknologier, som jo altid vil indbefatte et virtuelt univers. Ja. Ja, altså nu er der selvfølgelig nogen, der sådan næsten bare bliver genereret algoritmisk, og derved har sådan en begrænset visualitet før, men ja, langt det meste har jo sådan en, hvad hedder det, lever først visuelt, eller hvad kan man sige. Ja. Og man kan sige, det der i forhold til den her, så er det jo sådan et standardobjekt, sådan en af de første laserscanninger af et objekt, så i virkeligheden objektet, som gør sig gældende mange ting med, ser jeg ikke som værende så interessant. Det er næsten sådan nogle udtømte objekter, sådan objekter, der næsten ikke forestiller noget. Det er simpelthen bare sådan en virkelig lidt kikset, kitsch-objekt af en kanin, der bare har været scannet, og formodentlig har det været det, de har haft det på kontoret. Men pointen er, at de der modeller ligesom bliver lagt op, og så bliver det gengivet, og der bliver målt på dem, og de bliver ligesom reproduceret. Så det jeg sådan ligesom synes er interessant, det er ligesom at lege med de her objekter som sådan, altså det oprindelige, det der bliver scannet, er egentlig ikke særlig betydet. Det var ligesom bare sådan et kitsch-objekt. Men det er sådan, teknologien bliver ligesom... Det var en af de første scanninger, og bliver lagt fri, så bliver det ligesom noget data at måle på, og noget data at lægge sit software op på. Altså ligesom, det største værdi ligger i virkeligheden efter det forestiller. Det synes jeg kan være interessant. Ja, så det er sådan en af de mange figurer, der er til at kalibrere. Ja, til at kalibrere, til at virkeligheden med, og justere sin algoritme, og se om det fungerer, og kan der komme noget ud af det, kan man analysere og få det til at ja, hvordan... I så det er egentlig et interface på... Altså hvis kaninen der er et interface på en algoritme i virkeligheden, uden, og det er ikke frem for at være
et billede af en kanin. Ja, for eksempel. Men ja, man tester jo tit sine ting. Vil jeg kunne få noget ud af et scan, et specielt type data, så egentlig det skal forestille er næsten underordnet, bare det ligner lidt på den anden side eller sådan. Jeg synes det er interessant det der med at det kan ligne noget umiddelbart og egentlig noget sådan ret kitschet, ret følelsesladet, men i virkeligheden er det næsten udtømt, eller hvad kan man sige, fordi det kunne have lignet alt muligt. Ja. Jeg kan rigtig godt lide titlen på din udstilling, det her med Surface Encounters. Kan du ikke sige lidt om det her overflade begreb eller forestillingerne om overflade, fordi det er som om, at de kommer sådan lidt til forhandling, når man arbejder sådan, som du gør. Ja, eller man kan sige, eller... det er sådan en... For mig har det næsten været den ærligste titel, jeg ligesom kunne komme frem. Eller den, når man kommer frem med, at man så ikke kan slippe, fordi der er ikke noget, der er mere ærligt. Fordi det er ligesom især dyrket efter animationerne, fordi ligesom alt foregår på overfladen. Fordi at der er kun de der overflader, så ting er jo ligesom bygget op af... tre punkter, og for der kan man ligesom definere en overflade, og så kan det godt være, man snakker om fire punkter, men det hele kan deles op i tre punkter, og hvis man ser tæt på de der scanninger, kan man også se trekanter. Så der er ligesom, der er punkterne og en overflade, og det er ligesom det, så der er ligesom ikke, jeg synes det er interessant at snakke om, der er ikke ligesom nogen kerne, der er ikke ligesom noget sandt i dem, der er ikke ligesom nogen, man kan, altså, på den måde, appellerer det ligesom til en anden måde at tænke på. Der er ligesom det, vi føler, der er kun overfladen. Og det synes jeg ligesom er interessant. Der er ikke ligesom noget skjult indenunder, og der er ikke et ekstra lag af sandhed. Der er kun det, vi enten føler, eller det, vi ser. Og det synes jeg var sådan en... En af grunden til, at jeg elsker det her overfladebegreb, eller er optaget af det, det er også, at i forhold til, at jeg prøver at tænke på i mit arbejde i øvrigt, hvordan skulptur er billeder. Og der har jeg været optaget af, jeg har lige taget sådan en drille en med, nu kan I nærmest overhovedet ikke se det sikkert. Nej, det kan man nærmest ikke se. Vi kan måske forestille jer det. Forestillingen om rekonstruktioner af antikke skulptur. Altså det her med, at man har kun den halve, altså man har de her fuldstændig hvide marmorskulpturer, ikke? Og så har man den her viden om, at de har set fuldstændig anderledes ud. Altså der er en eller anden, og det her er så en eller anden, så har man forsket i, hvordan det kunne være, men dybest set, så ved man det ikke vel. Altså man ved ikke præcis, hvordan de har set ud, men der er sådan nogle, det er jo sådan en eller anden form for analog visualisering. Men den her, jeg prøver at tænke på det i forhold til dit sådan, hvad skal man sige, din måde for os til at tænke på digitale overflader, eller hvornår vi egentlig møder en overflade, hvornår vi møder en dybde og sådan noget. Hvor er det billedet opstår henne, ikke? Fordi man kan sige, her det er jo på mange måder et billede, der er forsvundet, ikke? Ja. Ja, og i virkeligheden lå det også mere på overfladen, end det så... ligesom gør nu her, så det er også en, der er jo en masse helt anden, omkring, helt anden teknologi, men der er også et eller andet med dine visualiseringer der for endevæggen, ikke? Ja. Der står man også lidt og prøver at holde fast i, hvornår er det former sig som et billede, og det undviger hele tiden lidt, ikke? Jo, altså det er der, man kan sige, mange af de bagerste er også lavet sådan helt algoritmisk, og det vil sige, nogle af de ting, som ligesom gør billedet, bliver animeret lagvis, som sådan en, så selveste, hvad hedder, illusionen står og svinger lidt i virkeligheden. Så det er sådan en, i forhold til nogle af de her ting, så er det sådan en, de er ligesom rene, hvad hedder, rene digitale objekter, de underligges ikke ligesom et billede, for eksempel, som nogle former for digitalt, og det synes jeg var interessant at gøre. Lidt ligesom man faktisk, der opstår sådan en sjov pendant med, for eksempel, at man jo også kun giver overfladen til printeren, for eksempel, men at alle krydsene indvendigt, den bygger op, det er jo sådan en algoritme, der definerer den, der giver den en, man kan indstille, hvordan den helt man gerne, men jeg synes det er interessant, der er også sådan en indenfor og en udenfor, og det er kun overfladen, der egentlig ligger information, det andet, der er givet af en, er sådan en pålægningsalgoritme, der ligger på. Så det er også igen et interessant det her med, at man har kun overfladen. Mm.
men ja, der kommer jo ligesom noget. Det skal også siges, at jo så alle, hvad hedder, alle de her projekter, der er lige der, der er også, de alle sammen er fejlede projekter i virkeligheden. Så det er alle sammen er ting, der ikke var tænkt til et færdigt projekt. Så det der ligesom lige pludselig blev temaet også, den var, er hele den her materiale ting. Så altså, hvad er det i sig selv? Og det er alle de her, det er simpelthen akkumulerede problemer. Så alle sammen, man kan sige, igen i forhold til Arknote, så ligesom, de ligner jo skulpturer, når de står der, eller sådan en. Det, der var min interessant, det er, at de også får sådan en sådan lidt semi-arkeologisk, fordi man ligesom laver, fordi der ligesom er brugt en tekande i især 3D-renderinger til at vise materiale på. Så det ved, at man forsøger at printe den, og ved at printning bare tager lang tid, og må slukke den igen, det ender op med næsten sådan en en udgravning af sådan en boplads nærmest. Der kommer ligesom sådan nogle underlige historier i, i mødet med fysikken, når den så reelt skal printes ud. Og det tror jeg var, eller det var jeg meget interesseret i de her sådan, man kan lige printe alting, og man er i en periode, hvor alting kan materialiseres. Men man har sin boks i, at den maskine, man har, den kan ikke printe større, og det skal have en indre for det kalde lyset. Der er ligesom alle mulige fysikker, så alting peger også på dets egen fysik, eller hvor det er gået galt, eller hvor der er en algoritme, der har ikke fungeret særlig godt, fordi det har været helt i starten af den printers start, og alt hvad der ellers går galt af fysik, så det, ja. At jeg synes, det er interessant med at arbejde med digitale, og ikke at have sådan en, også med trådskulpturen, og arbejde med sådan en form for ikke-materialitet, at noget ikke har en tyngde, eller sådan, at man ikke falder i sådan en, den der traditionelle idé om noget er tungt, og jo mere tungt det er, jo mere værdifuldt er det nærmest, eller en skulptur, der er bronze og ikke kan forgå. Der tror jeg, at der er virkelig interesseret i det her sådan ting, der næsten er så lette, så de kan flyve væk, eller ting, der næsten kun er en skal, eller ting, man ikke ved næsten, hvad der er inde af. Så det har sådan en, at det er interesseret i, er sådan en uforløst materialitet. Altså, at man ikke er helt sikker, at man dyrker den der fejlen. Og at det er også, for eksempel, apropos med teknologi, er jeg meget interesseret i, at det bliver jo sådan ligesom, grunden til revolutionen kom, var jo ikke fordi, at teknologien var ny, men der var bare nogle patenter, der løb ud, og det vil sige, lige fra at gå fra at være rigtig dyre maskiner, så blev det ligesom bare, altså, så kunne man ligesom nærmest lave dem selv, og der er et eller andet med, at der er mange af de her ting, som lyder ret high-tech, men når man i virkeligheden kommer lidt ned i dem, så bliver det helt vildt menneskeligt og nørdet og piller med det, eller og det samme egentlig med materialer, når man ligesom simulerer det. Det er til ufatteligt nemt at lave et meget klinisk rum, eller meget klinisk ting i 3D, så jo mere troværdigt det skal være, jo mere skidt, og jo mere ridser det skal være, ikke? Og jo mere ujævnheder i stenen, og jo mere et eller andet, der er sådan en, humanisten kommer ligesom ind i den anden vej, eller sådan en ting, det synes jeg er interessant. Noget af det, jeg tænker på, det er, at der er jo, hvad skal man sige, der er sådan en eller anden, navnlig i de der printede ting, som står på bordet i de her kasser, som alle sammen er ligesom print gone wrong, altså ja. Der hvor, hvad hedder det, tyngdeloven indfandt sig, tråden knækkede, og du skulle i seng og var nødt til at slukke for printeren og alt sådan noget, ikke? Men man genkender jo sådan elementer af noget, du har, hvad skal man sige, former, du har fundet på nettet, eller det gælder også den der, hvad skal man sige, den her kanin, eller du genbruger fundne former, kan man sige. Ja. Og som du omskærer, eller omformer, eller et eller andet. Er der en eller anden form for sådan hacking i det? Er der en eller anden strategi i forhold til at vise de her digitale almindeligheder frem? Altså, som jo så ser helt anderledes ud, når de kommer ind her i dit kunstneriske univers. Men de er ligesom hentet et sted fra. Altså man kan sige, jeg ved ikke så meget med hacking i sådan så der. Jeg tror, at, eller genbrug, eller? Ja, det er meget genbrug. Altså for eksempel, der er sådan en lille skib, der ligesom bliver brugt til at kalibrere
printer med. Altså jeg synes, det er interessant, at man ligesom et eller andet sted, det bliver reproduceret så meget i små, hvad hedder det, medier, så selveste, hvad det form, hvad det ligner, bliver ligesom fuldstændig underordnet. Det er et spørgsmål om, om indstillingerne er rigtige. Og det synes jeg er interessant, når ting ikke, hvad hedder det, lige pludselig bliver glemt, hvad det egentlig forestiller. Og det der Nefertitis print, det bliver ligesom en diskussion om, at det i virkeligheden var for god kvalitet, så det var museets egen scanning, det var den, de havde frigivet, og måske bare snuppet i stedet for hacket eller sådan. Så bliver det ligesom en diskussion om noget andet, og problematisk, for spørgsmålet er, hvem, om hvad hedder, Egypterne ikke bliver glemt i den diskurs, men det, i virkeligheden, så er det som om, at selveste det ligner, næsten bliver glemt inde i sådan en anden fortælling om, at det bliver reproduceret helt vildt mange gange, eller at folk skal printe det ud. Og for eksempel det kanter, det er simpelthen for at kunne printe det inden for en størrelse. Sådan der. Så tingene, for, hvis de ser anderledes ud, har de tit en eller anden logisk begrænselse til sig. At jeg prøver egentlig bare at ligesom at få dem ud, eller sådan en, og i det her tilfælde faktisk også igen at kigge over flere års akkumulation, eller ligesom, hvad er der ting, der ikke blev, eller hvad er der ting, der gik galt, hvordan eller gik det galt, altså sådan at se på det sådan lidt ovenfra, når man ligesom ser på en teknologi, der i virkeligheden sådan har hypet lidt og kørt ned, og hvor lander det så, og hvad er dets egen materialitet? Men tror du, man kan tale om at det har, at 3D-printing har sin egen materialitet, for eksempel? Altså, har det nogle karakteristika? Jamen, det har mange karakteristika, begrænselser og alt muligt, og det er jo heller ikke sådan en, det synes jeg, at det er problematisk, fordi det er helt fantastisk, og det kan nogle helt unikke ting, eller sådan en, så... Men, har du kun brugt det konceptuelt, sådan lidt som du gør her? Altså, der, du viser lidt sådan ting, der er gået galt frem, eller billeder, der næsten er holdt op med, altså det her med, det er skibe, det... Jeg har ikke håndformet selv, hvad hedder det, ja, så det er sådan en kontekstuel, hvad hedder det, vinkel til dem. Og man kan sige, Mirror Body Rack, som brugte den der, den er jo så, man kan altid diskutere, hvor meget, fordi den har jo så også ligesom leget med at strukke de her former ud, men inden for sådan en vis logik af det digitale, eller det... hvad hedder det, modulere eller sådan en. Så egentlig ser det mere som at lege med nogle af logikkerne, end at egentlig lege med formen. Ja. At, ja. Men hvor tænker du så, jeg prøvede jo sådan at fantasere lidt omkring det her med værker, der på en eller anden måde undersøger, hvor billeddannelsen finder sted henne. Vi snakkede lidt om, da vi så på dine værker her for lidt siden, at når man ser på animationerne, der hænger der, altså skærmene for enden af lokalet, ikke? Ja. At der er sådan et eller andet enormt dragende i dem, fordi de er så lækre. Og der er en eller anden sådan, hvad skal man sige, håndterbarhed i dem. Det er som om, man kan gå hen og dreje på dem. Og det kan man selvfølgelig ikke. Men prøver du at lokke os? Altså prøver du at lokke os til at sanse, hvor det er, hvad skal man sige, hvordan vi egentlig sanser det her? Fordi man ikke kan håndtere dem, så er det måske lidt som med de her printede koncerter, ikke? Det er jo et ekstremt postulat, at det her det er musik. Det er jo ikke musik, det er jo objekter, ikke? Men de er jo, hvad skal man sige, en del af sådan en konceptuel forestilling om, jamen, hvordan er det, vi sanser lyd? Altså, er det kun noget, der sker gennem ørerne, ikke? Og jeg tænker, med dine animationer dernede, der får man en eller anden sådan nærmest sådan lidt fuld fysisk fornemmelse af, at det her, det er ikke kun noget, jeg sanser med øjnene, vel? Hvilket er selvfølgelig absurd, for det er jo det, jeg gør, men ja. Kan du fortælle mig lidt om det? Altså, nej, man kan sige, hvad hedder det? Dit... Leg med perceptionen, eller? Altså man kan sige, det er jo ting, som er også ligesom at udnytte, hvad kunstrummet kan, og man har jo en fetisering af materialet i kunstrummet. Man kan ligesom tillade sig at lade det stå lidt længere og snakke om materialet et eller andet. Så derfor kan man jo sige, at det er sådan en helt tåbelig ting, og så bare
simulere materiale, som om det var en insistering på materiale i kunst. Altså, der har sådan en sådan insisterende på noget ufatteligt lidt, men som jeg synes var rigtig givet i kunstsammenhæng. Og så kan man sige, så er det sådan en... jeg synes, det er fascinerende, at det der materiale, det kommer. Altså sådan, når man laver det digitalt, så kommer det ligesom på et tidspunkt, eller det kommer næsten på et tidspunkt, og det synes jeg er interessant. Så det er næsten en sten, og næsten en sky, ja, og næsten ler. Ja, det er sådan en akkumulering af forskellige lag af illusioner, til at til sidst lige akkurat kommer. Så det er i virkeligheden et mere symbol på at være ærlig i processen, som næsten alle tingene er, at de bare ligesom er... Hvad hedder det? At de indeholder logikken i dets egen konstruktion. Så det er næsten som om, du vil afsløre teknologien for os. Hvorfor er det vigtigt, det her med at lægge det frem? Nå, jo, men der er jo sådan et demokratisk potentiale i, er det mindste. Og også jeg synes, som kunst kan, at det er smukt både at se noget og blive præsenteret for sit egen kritisk, at man faktisk måske forstår noget en lille bitte smule. Men er der et problem i, at vi generelt ikke kan, at vi ikke gennemskuer det digitale, hvis man overhovedet kan tale om det som sådan et stort begreb? Jamen, jeg synes, det er et stort demokratisk problem i, at langt det meste af den slags materiale ved man ikke, hvornår man får præsenteret faktisk i forhold til filmeffekter og den slags. Arkitekturrenderinger, de bliver jo vist af politikere til at stilling til dem, og det er måske ikke engang alle sammen nogen, som befolkningen ser. Som du selv var inde på, der er altid godt vejr, og folk smiler, og der er faktisk folk mellem bygningerne i Ørestaden på renderingerne, hvis man kigger tilbage, eller sådan en. Der er mange ting, at de har fysisk virkning, og de kommer, og de bliver pumpet ud, og de ser godt ud, og de har sådan en, at de har faktisk en ret stor kraft i virkeligheden. Og der kan jeg godt lide at prøve at pille animationen ud, og lade den udstille, i stedet for at kondensere den, og så bare ligesom stoppe den helt ned i halsen på folk. Det er ligesom, lad en smage lidt på den, og så lægge den tilbage igen. Eller sådan en. Altså, det synes jeg, at der ligger sådan ligesom et potentiale i, og næsten en nødvendighed, fordi der på den anden side ligesom er så meget magt, og så meget position, og så mange penge, og så bliver skudt så meget i. Altså, hvis man ser ligesom på listen over folk, der ligesom arbejder på de der animationsfilm eller noget effekt, altså sådan en, der er virkelig mange menneskers fulde arbejde, der går i at snyde en få sekunder eller sådan en. Så på den måde ser det sådan en trækken det helt ud og trækken tiden ud, og her viser vi kun én ting. Selvfølgelig er det ikke noget at gøre med ler, men nu viser vi ler, fordi at det ligesom... Det har vi måske forventet, eller det kigger vi, så bliver vi præsenteret for vores egen idé om det, og så samtidig ser det digitale for det der. Men ja. Mm-hmm. Den her udstilling, den slutter jo lige om lidt. Kan du, og det ved jeg slet ikke, om du har lyst til, men har du lyst til at fortælle lidt om, hvad du arbejder med nu? Eller forestiller dig måske at skulle forlænge sig det her? Ja, ikke sådan helt rigtigt. Men laver du den store, fede virtual reality? Nej, men vi har snakket om men lidt, fordi at den her jo så også blev født også digitalt, og den er faktisk også simuleret, før man startede, og så lignede den så forholdsvis sig selv. Så billedet sige, her er en, altså, ja, så, det er en simulering. Simulering, før den reelt kom op og stå. Så et eller andet sted synes jeg, at den har sådan en frem og tilbage, og også med det tidligere forberedelse, jeg inviterede Simon Labovic ind omkring VR, der er ligesom, det lå ligesom som elefanten i rummet, man ikke talte om, fordi jeg så reelt stadigvæk mente, at det var vigtigt at bruge kunst som sådan helt konservativt. Altså, der er et billede på væggen eller en skærm, vi står og kigger med vores krop, og vi skal bevæge os hen for at kigge et andet sted, og det er altså sådan... Det var en insistering på for at lave det konservativt, for ligesom at beskrive noget i et sprog, man kendte for. Og det naturlige ville jo være at springe ud og lave. Og så det er... Hvad hedder det? Så elefanten i rummet er virtual reality? Ja, og det kommer der også. Men i den sammenhæng, så synes jeg, at der er meget vigtigt det der med at levere et modspark til det her... Vi falder helt i, og i virkeligheden også, som der var med 3D-print, vi kan printe alting, vi behøver aldrig at gå, fordi vi printer. Altså, for det første kunne man ikke det, og vil man i virkeligheden det?
Og igen synes jeg, nu står man i sådan en her all immersive, det er ligesom, altså vi skal bare helt ind, og vi mangler lige nogle bevægelsessensorer, og skærmene skal være lidt bedre, men så kører vi helt ind. Eller sådan. Altså i virkeligheden står man, at det virker overraskende godt til nogle ting, og hvad vil vi så bruge det til? Og der synes jeg, ligesom, det er oplagt, at kunstnere bruger lidt af det, trækker lidt tilbage, beskæftiger sig med rum, og hvordan vi ser, og hvordan vi oplever, og hvad er det for en... Altså jeg synes også, vi har sådan en gave med, at der faktisk kommer folk fysisk og kigger på, og ser sig selv stå og kigge på, og ved, at det er et kunstnerisk objekt, der er sådan ligesom en person, der vil sige noget med det objekt. Altså den konstruktion har vi ligesom stadigvæk, før man fuldstændig giver sig hen, og det synes jeg er interessant at arbejde med. Ja. Jeg bemærker, at der er sådan en deling mellem de fuldt digitale værker, og så de værker, som er printet, hvor det virker som om, at de printet, der har lidt mere sådan, der tager du ready-made og sådan noget, og benytter dig, men med de fuldt digitale værker, der benytter du dig rent faktisk af form af animation, af ting som bølger og skulper rundt og sådan noget, altså får en sådan meget rigt formsprog, ikke? Så vil jeg godt tænke mig at høre, hvad det er, der sætter den grænse, at ligesom, der ligesom er et kategoriskift mellem de to ting. Hvorfor er det ikke? Ja, altså i virkeligheden mener jeg ikke, at kategoriskiftet er så stor, fordi de former, jeg ligesom faktisk bruger i animationen, er så geometrisk simple. Altså det er ligesom en kugle, eller en cirkel, eller en firkant, man ligesom tager sig udgangspunkt. Så føler jeg, prøvede at holde mig ret meget inden for ideen om at prøve at undgå en form. Der, hvor jeg har ligesom kørt lidt ud, hvor de begynder at forme sig lidt, det er simpelthen sådan en nøgtern betragtning for at kunne vise nogle overflader, så skal der en lille deformation til, eller der skal en refleksion til i refleksionen for reelt at vise det. Og det er der, hvor det ligesom, de har det mindste, man overhovedet kan slippe afsted med for at give formen, hvis det giver mening. Men de holder sig alle sammen inden for stort set standardobjekter for 3D, altså sådan, man kan starte med en cirkel, eller man kan starte med en kube, eller man kan starte... Så det har de meget som deres grundform. Og selvom for eksempel stenen, altså det er en cirkel som grundform. Den formen i 3D er en cirkel. Alt andet er algoritmer, der fortæller, at nu skubber vi bare ind i den. Og forskellige lag. Og faktisk forskellige lag, kan man sige, tapetet, som er sådan en pearl and noise algoritme. Og lidt andre, men forskellige algoritmer, der som ligesom siger, at vi skubber ind i det her objekt. Og så får man en illuderet rigdom, men den er alligevel stadigvæk... Det er som en lidt håndsafstand fra min side. Men jeg har prøvet at være så nøgtern i at vise materialet som muligt. Eller hvad kan man sige? Det mindst mulige for at vise, at der trods alt bare er en fysik. Så jeg ser ikke det at som værende så forskelligt. Men det kan synligt, fordi det der med for eksempel, at man skal vise hud. Så hud har så mange, man tænker så meget over det. Så bare det der med, at det skal der hen af. Og man skal lave en lille deformation for, at man næsten bare sælger den der, at det er blødt eller sådan en... Så må man ligesom tage sig et par friheder, men det er stadigvæk inden for sådan en ret rigidt system, hvis det giver mening. Jeg oplevede det ikke lige sammen. Nej, men det er også det er spændende. Hvad hedder det? Men man kan sige, det, og der er der meget forskel på folk til, inden for 3D og med materiale her, der har man tit en præsentation af ting, både ting, der drejer rundt, og ting, hvor man ligesom viser, her har vi et stykke træ, og det kan se ud på den og den måde. Og hvis man er lidt mere avanceret, så har vi ligesom et materiale, hvor vi ligesom viser, at vi kan bukke det, så se, at det hele hænger sammen. Og det har været sådan en digital logik, jeg har ønsket overfor, sådan ret nøgternt, være så nøgternt som muligt med at bare vise et materiale. Og så lidt kunstnerisk frihed. Selvfølgelig er der lidt, men ja. Du tiltræder på en eller anden form for sådan nærmest sådan en ekstrem
sådan ærlighed, næsten sådan lidt sådan afsløring. Altså vi kommer med hen i alle de projekter, der er gået galt. Vi kommer med hen i alle grundformerne, hvor vi kan se, at hvad skal man sige, det her vil aldrig gå i en Disney-film, altså med de der visualiseringer, vel? Nej. Altså det, på mange måder, så er det fuldstændig modsatte af f.eks. det, der hedder Huey Hagborg-projekten Stranger Visions, hvor hun sådan har taget noget DNA fra et hårstrå, hun har fundet i en bus, og så har hun lavet en fantasi over, hvordan det her menneske ser ud. Det er jo en helt anden måde at fantasere om 3D-teknologier på. Er det rigtigt at tænke i det lidt som sådan en modsat strategi i forhold til det, du gør? Jeg tror, at grundlæggende så er jeg i tvivl om, eller hvad hedder det, så har jeg ikke følt, at jeg kunne bidrage med sådan nye former i virkeligheden. Eller sådan, jeg synes, der ligger så meget materiale i bare de der, at lade algoritmerne danse i virkeligheden. Eller det siger mere, jeg synes, det siger mere om alle mulige spændende sådan humanistiske ting, at den der printer måtte stoppe, fordi jeg skulle i seng, fordi jeg... Det bare tager længere tid, end man tror, eller sådan noget. Jeg tror, jeg har altid synes den historie lige udenom formen, eller man så og tænker, at det er virkelig en flot skulptur, eller det er virkelig en spændende form, at den tror jeg måske grundlæggende ikke rigtig på. Men jeg kan godt lide den der at arbejde med at forme, eller sådan en form, eller se, eller trække en logik ud, og teste den der logik, og egentlig lade printeren køre, og så se, hvad der sker, eller ligesom at trække ligesom en anden fortælling ud, og egentlig gøre det til én ting. Prøv at køre det efter én ting, og så må jeg acceptere, at den mest interessante fortælling lå et andet sted. Så derfor prøver jeg lidt at i modsætning til ikke at digte for meget selv. Fordi jeg synes helt nøgternt, så ligger der sindssygt mange historier bare i, bare i ret simple ting. I at se teknologien? Ja, og blandt andet bare i at se, at det ligesom, er det en sten, og man kan ligesom se de enkelte lag, eller sådan, tror man på det, tror man ikke på det, det er sådan standard. Eller sådan. Jeg synes, der er fantastisk meget der, end at snakke om... Men samtidig så står de jo at nærmest lige så lækre som en Rothko. Ja. Har han, altså, er det ikke sådan lidt... Holder den? Ja, men sådan ser det jo ud. Altså, når du vil købe digitale materialer på internettet, så ser det jo skide godt ud. Fordi det er jo også det der med, at de laver jo stilleben for at præsentere materiale. Eller sådan, fordi det er bare nøgternt, der ser flot ud, og man kan se, det er en form. Og man, så et eller andet sted synes jeg, at jeg har grund til at gøre det, fordi at det er sådan... Hvis man skal købe materialer og ikke selv vil lave dem til sit computerspil, så ser det ret fantastisk ud, fordi det lader sig bruge næsten sådan et modernistisk formsprog. En blanding mellem sådan et modernistisk, at det er simpelt, og så et eller andet helt vildt kikset, fordi man så har sat det på en tekop eller sådan, ikke? At det skal sige, nu, for eksempel en tekop, de der ready-made, figurerer meget, fordi det er jo meget... Hvis man bruger al sin tid på at lave teksturer i 3D, så gider man jo måske ikke at snakke om den figur, man sætter det på. Og det synes jeg er interessant, og derfor bruger man tekanden, fordi man kan få den i nogle software, kan man få den på bare et tryk, og så har man tekanden. Og så ved alle, at det ikke handler om tekanden, men det handler om det. Om overfladen. Er. Ja, og det synes jeg er interessant, at der jo opstår sådan nogle sprog med, at vi ved godt, det er den der kanin, man inden for digital ved, men det er ikke kaninen, det er bare et stykke data, man analyserer på. Eller tekanden er ikke en tekanden. Det har ikke noget at gøre med tekanden, men det er et klik i et software, og i et andet software har det nogle andre standarder, man ligesom bruger, fordi så kan man hurtigt komme til at snakke om noget andet, og det synes jeg er Men altså en del af pointen i den her bog om den nye industrielle revolution, som hedder Makers, den er jo, at i modsætning til det, du viser her, at vi ikke alle sammen behøver at have den samme lysestage. Altså at vi netop kan få helt unikke objekter, fordi det koster det samme at printe nummer 1, som det koster at printe nummer 100. Altså det er en stor forskel mellem industriel produktion og så den her 3D-printproduktion. Ikke? Ja. Men hvad skal man sige, ligger der også sådan lidt en pegen fingre af, at det kommer ikke til at ske, fordi at...
Altså pointen er, at kreativitet ligger et andet sted, eller hvad? Ja, og de nøjagtigt samme ting gør sig gældende igen, fordi der er jo også nogen, der skal bygge 3D-modellerne, og det kræver arbejde og tid, og det bliver så ikke gjort, og derfor bliver det det samme, der bliver reproduceret. Så de der skib, de bliver lavet sådan individuelt, men helt vildt mange gange, så man kan sige, at de kunne lige så godt trykstøbes i plast eller sådan en. Der opstår sådan nogle, lige pludselig så bliver den bare lagt over til vores del, og så er det vores begrænsning, der ligesom er, jamen, der er jo nogen, der skal finde på et eller andet, og det, så har man nøjagtigt de samme problemer, som man altid har haft. Og så er det jo også det der med, at man nogle gange glemmer man jo også, at man har et objekt, fordi det objekt har en historie, og det er den historie, man ønsker at lægge op til, og hvis man skal fortælle om alting i sit hjem, når man har middagsselskab, så har det jo en anden værdi, end folk, de ligesom kan se, hvor tingene kom fra, og så ved de, hvilken social status og sådan noget. Så der er alle mulige sådan, det peger på alle mulige af de der gamle, helt gamle sådan, ting, at virkeligheden ændrer det sig jo ikke. Men altså, jeg skal ikke være sådan for negativ, fordi det gør... Du er ikke maskinstormer? Nej, fordi det har jo ændret meget, og i mine tidligere... Jeg vidste, hvor besværligt det ville være at lave sådan nogle ting, og man kan teste, og man kan lave det, og man kan bygge ting, og man kan føle, om det virker, eller føle, om det ikke virker, eller man kan... Så det kan jo helt vildt... Det kan jo virkelig noget, men bare ikke sådan den der måske den første idé om det. Ja. Yes. Lige her til allersidst. Har du i dine kunstneriske processer, er der noget, der ikke foregår på en computer? Altså ud over alt det, der foregår i dit hoved selvfølgelig. Men har du et eller andet, fysisk mellemværende, med og digitalisere ja, altså, tegninger eller... Nå, ja, jeg tegner en del, men efterhånden er det blevet... Jeg er begyndt at gøre det lidt til sådan et mantra, at hvad hedder det, nu inden for de sidste par år og gået all in. Ja. At, hvad hedder det, og tage det til det gode med det, og simpelthen arbejde hastigheden op og sådan og gøre det all in. Så jeg prøver faktisk at undgå det i så store... Simpelthen også som en del af det konceptuelle grundlag for at insistere på den der... At simpelthen at udstillingen er simuleret, og så bliver den lavet, og måske altså sådan, at det hele ligesom kan peges tilbage til, og lidt svært at finde ud af, om der og prøve at undgå den der hierarki mellem, at noget er håndgjort, og, altså noget er virkelig kunstnerens, og noget andet er det reelle, det virkelige, eller sådan en ting. Jeg kan godt lide, at det er sådan lidt igen uforløst materialitet. Og så prøve at arbejde og visualisere og se og føle rum også virtuelt, før det bliver lavet. Så, altså, og, men altså, ja, man, altså, man kan jo sige, at udstillingen er jo fysisk, fordi der skal sættes tapet på, eller tapeten skal printes og sættes på, og der skal, så altså, man slipper jo ikke for det, men jeg prøver så vidt muligt at holde mig inden for computeren. Yes. Er det der, vi slutter? Ja. Yes. Tak, det var spændende. Tak for dig. Thank you.
Igennem, og det er fordi, at kameler ligger så sådan her, når det er rigtig varmt, så betyder det, at luften den kan løbe ind under, eller sådan blæse ind under, og så kan den køle deres bo. Og det er rigtig smart, når der for eksempel er 40 grader i skyggen måske, og de er nødt til at ligge ude i solen, så hvad der er 45, 46, 47 grader måske, der skal de altså kunne ligge og holde sig kølige. Så er det rigtig smart, at der ligesom er hul ind igennem, sådan at man kan blive blæst under ned under maven. Gobi han har også sådan nogle varmebrikser, han ligger på, både på knæene og på maven og på forbenene. De steder, hvor han ligger ned, der har han sådan nogle store varmebrikser, så han ligger aldrig på noget, der sådan direkte varmt. Så var der måske en smart en, der lige lagde mærke til her. Carina, hun var omme bagved,
og så rører hun ham nede på bagbenet, og man kan sige, at det er da lidt mærkeligt, hvorfor i alverden skal hun gøre det. Men når man har brug for at tage en blodprøve på sådan en kamel der, så er det dernede, man skal gøre det. Og blodprøver, det kan man være nødt til at tage af mange forskellige årsager. Det kan være, at kamelen måske har været lidt sløj, eller man mistænker det for at have en infektion, eller hvis det er en hund, der er drægtig, skal man måske se, hvordan nogle værdier er, om alting er, som det skal være. Og nede på bagbenet der, der har kameler en rigtig god blodår, som man kan tage blodprøve fra. Så hun går ned, og så niver hun lige en lille smule, og i det hun niver, så har hun klikket, og så ved Gofi, nå. Og selvom det gør lidt ondt, så får jeg mit blik, og så er der ikke noget ballade, så er det fint nok, hun sidder og piller lidt derom. Så det kræver, at sådan en kamel her, den er rigtig tilvænnet sin dyrepasser, og dyrepasser selvfølgelig også er vænnet til kameler, de kender hinanden og stoler på hinanden. For det er ikke sådan, at det er en fremmed, som Gobi ikke kender, hvis det er en voldsom og er sådan lidt vild, så vil man ikke bare kunne gå hen og tage kamelen og bede om at gøre nogle forskellige ting. De skal ligesom finde ud af at samarbejde. Nu kan I se, at Gobi her, han rejser sig op igen, og det er rigtig smart, fordi hvis man fx skal op og ride på en kamel, så kan man lige bede om at lægge sig ned, og så kan man kravle op på den og bede om at rejse op. Så slipper man for at skulle have en stige til at kravle hele vejen op, sådan som man ligger ned. Det smarte ved sådan en kamel her, det er også, at den er lavet til at gå på sand. Og sand, det kan være ret svært at gå i. Hvis man går på stranden i det dybe sand, så ved man, at man kan godt sådan hænge ret meget sådan falde ned i det. Men kameler her, de har sådan en stor, blød fod, og den er sådan bevægelig og bøjelig. Og den er flader ud, når kamelen træder ned. Så det betyder, at Gobis 800 kilo her, de bliver faktisk fordelt over et ret stort område. Og det betyder, at han ikke bare synker ned i sand, når han skal gå på det. Så det er rigtig, rigtig smart, at kamelen er indrettet på den her måde. Og man kan sige, at det er jo ikke nu, de bor i ørkenen, hvor der er rigtig meget sand. Vi har løftet også et andet barben, så den der bagved også kan få lov at se, hvordan den kamelfod ser ud nedenunder. Så det er sådan en hård læbersål-agtig, og så er der sådan to tæer ude foran kamelen, og det man kalder på partåret. Så den har to tæer på hver ben. Et andet smart trick, som man kan lære sin kamel, det er at åbne munden. Og kameler har ikke særlig god ånde, så det er ikke fordi, man vil lære dem at køse. Men det er simpelthen fordi kameler, de kan få alt muligt, der sidder fast op mellem tænderne, eller de kan få noget, der sidder fast og generer. De kan få sår i munden, de kan spise af en gren, som er skarp og skær eller et eller andet. Så ved man ligesom beder kamelen om at åbne munden, så kan man altså få lov til at kigge ind i gabet og se, om alting er, som det skal være. Så gælder det om at holde vejret imens som regel. Ja, hvis der er nogen, der har lyst til at røre ved kamelen her, så kan man godt få lov til det. Det, der er allervigtigst, det er, at I bliver ude på den side, ja, nu er hegnet, men I må gerne komme hen til rebet. Så hvis man har lyst til at prøve at røre ved Gobi her, så kommer man bare hen til rebet, og så får Karina og Gobi en runde, så er alle dem, der har lyst til at hilse på ham her, får lov til det. Så jeg tror, vi starter over i den ende her, og så går Gobi en runde hele vejen hen. Og så kan man få lov til lige at hilse på ham, hvis man har lyst til det. Det skal jeg også lige klare. Hvor vi skal lige være. Jeg har gjort det før, men jeg siger. Солнце в лапах, только мокрый.
дикая ива. Ветви склонила, только не увидишь ты в моих ладонях ива. Размотаю бронзовый клубок теплых ливней, разбужу седой свирепый гром. Умолю грозу и небо, что тебя ко мне лицом. Распишу я именем твоим все травинки, возведу преграды из камней и свяжу одним тугим жгутом все тропинки, чтобы дождями землю омыла только синяя вода, в моих глазах остыла быстрая птица, свет уловила, только мой венок завял, и нет в ладонях ила. Vi vil gerne i børnesuge nu. Ja. Så kan vi måske også blive malet i jule. Ja, men det er sjovere hen i børnesuge, fordi så kan man rende rundt med maling i jule. Hov, der er vist nok. Stop. Jeg tror, der er en sugeshop der. Ja. Vi kan også se, at der er nogle sjove ting. En sugeshop. Eller sugelab. Eller, nej, det er sådan en sugelaboratorium nu. Det er ikke en sugeshop mere. Hvad ved jeg ikke? Jeg må lige høre det med musene. Man kan komme ind og lave noget med mus derinde. Det gør vi senere så. Det gør vi senere, ja. Er en elefant ikke bange for mus? Er elefanter bange for mus? Der er rent faktisk også, hvad hedder, desmerdyr eller sådan noget herhen. Der er desmerdyr, kom. Призванных трепета.
otra voi. Mia! Mia! Stolkin wiechuszek i Mia! Tak szeroko wzirać widziała ja jego. В каждом движении рук магия всех веков. Я принесу ему всю пряжу моих клубков. Yeah.
Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas.